War das mit dem? Ikke igen. Jamen, det sker jo hele tiden for mig, det her. Piger, der kaster trusser op efter mig. Og tit er det de samme 1200-1400 piger, ikke, der følger mig rundt til alle mine shows, ikke, og kaster med trusser. Men det er egentlig en smuk tanke, synes jeg, men også lidt trist, ikke, fordi at de sætter deres eget liv på standby, ikke, og aflyser modeljob, som hvad de nu laver, ikke? Er det Iben? Jamen, det er ikke altid, man kan lugte med pigers trusser, fordi de låner tøj af hinanden og sådan noget, ikke? Altså, vidste I, at en piges trusser kan indeholde spor af 26 forskellige slags urin? 52, hvis hun havde været på Jensens bøfhus. Men I skal bare blive ved, piger. Det er helt i orden. Jeg er forsikret mod det. Det er vi alle sammen i branchen. Det blev vi her for nogle år siden. Efter at Mik Øgendahl havde optrådt på Roskilde Festivalen. Om søndagen, den sidste dag. Det er ikke alt, der kommer i bad på sådan en festival. Og så var der altså en, der smed de her groft vævede bomuldstrusser op efter Mik. Jamen det er sjovt nok sådan nogle Mik, han altid får. Altså jeg får de her blonde, silke, satin-agtige Mik, groft vævede bomuldstrusser. Og de her trusser snitter sig altså lige Mik på kinden. Og de her grove stoffer så revet kinden op. Og giver ham altså en infektion, der skal penicillinbehandles. Og jamen, det var ret trist, ikke? Fordi jeg tror ikke, det var et ondt kast. Altså de havde skræmt mig her, ikke? Men altså Mik lige i hovedet. Og han prøvede selvfølgelig at finde ud af, hvem der havde gjort det. Det er bare... Der var syet et navn ind i linningen. Men der var mange, der hedder Henry, så...